Rico, kan du gå ud og finde mors sko? Kan du finde mors sko? Ej, hvor er du dygtig. Det var fint. Det var til den ene fod. Skal vi have til den anden? Og den anden sko? Kan du finde den anden sko? Ej, det var super flot. Og hvor er du dygtig. Det var godt. Skal du have noget lækkert for det? Skal du have noget lækkert? Så du ud og finde skål. Hvor er din skål henne? Ah, det var flot. Sådan. Nej, hvor er du dygtig. Skal du så have noget guf? Det her. Se. Det var flot. Dygtig.